Okay, nu kører vi sgu. Første episode gik som... jeg vil lige ved at sige, som jeg havde forventet med, at der kom en masse PewDiePie-fans ind og skrev: ja, Brian, du ved godt, at PewDiePie har gjort det der, fuck, du kopierer ham. Men... altså, jeg vidste ikke, at PewDiePie havde lavet en video. Havde jeg vidst det, så havde jeg været 100% sikker på, at det ville ske. Jeg frygtede det lidt, fordi jeg ved jo, at han spiller sådan, hvad... 70.000 spil eller sådan noget der, altså det er ret svært at ramme noget, som han ikke har været inde over. Så ja, yeah, shit happens, men jeg tror, at jeg kan gøre det på en underholdende måde. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre det mere underholdende end ham. Det kan jeg sgu nok ikke, men jeg kan i hvert fald gøre det på min egen måde. Og det håber jeg, at, at I vil se med på. Det virkede i hvert fald, som om der var mange, der var interesseret i at se med på den her serie, så det håber jeg da. Hold nu op, jeg lod det langsomt. Sådan, nu sker der noget. Damien. Okay. Hvad skal vi? Clean my room, det har gjort... Vi skulle også børste tænder, jo. Men vi har sgu da smadret ham. Men det er fordi, jeg tog en autosave. Oh, man. There you are. Did you sleep well? Ja, jeg sov fint. Marie, hun er i gang med at spille Angry Birds på iPad'en, så hun går lidt amok. Der var nogen, der skrev til mig, at jeg kunne vinde de der kors om. Så det synes jeg altså lige, vi skal prøve. Hvor er det kors? Der er et kors her, som altid fucker med mig. Jeg kan ikke se det nogen steder. Der er et eller andet heroppe, som fucker med mig. Er der nogen af de her billeder, eller hvad sker der? I must speak to your father about that handyman. Ja, men nu har vi rigget det hele. Okay, jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg tog en autosave, og nu gør den så det her pis. Og han var herude, var det ikke sådan? Det var han nemlig. Vi snupper alle navn. Og så fiser vi lige ind og fikser klaveret. Der er det kors der. Hello, mother. Did you remember to brush your teeth? Don't make me remind you again. Whoa, whoa, whoa. Slap af. I got you, baby. Jeg kan nok fikse det. Bare slap af. Det er lige ordnet. Fuck det kors derop. Oh no. Nå. Så skal vi lige fik den her. Hvad fanden? Hvad var det så, vi skulle bruge til at fikse den nu? Ivor. I've stolen a wrench, maybe I should break something with this. Jamen det er også det, jeg prøver på. Skal vi have en inventory? Hvad fanden var det nu? Var det E? Det var det. Så lad os prøve med den der hov. Yes. Spotted. Fuck. Game over, dude. Aw, man. Det er ikke så heldigt, det der.
Jeg ved ikke, hvorfor fanden den ikke bare fortsætter, derfor hvor vi er kommet til, altså, det var det irriterende, det her. Game over, dude! It's game over! Yes, yes, yes. We got ourselves a Rito. Nice. Nu skal hende mor lige fuck af. Nu har vi hørt mor, vi skal have ordnet her. Okay. Let's do this. Nej, vent lidt. Lad os lige... Først og fremmest... Do this. Okay. Så vi skal have nakket ham med Ivor. Fordi han er klam. Ja. Det er uældig. Kan vi springe det derovre? Hvordan var det at holde space nede? Var det ikke sådan? Var et eller andet? Jeg kan ikke huske det. Okay. Okay, let's go break this shit. Fik lige lockdown igen. Nej! Oh my fuck! Hvad fanden? Hvordan kan de bare dukke op ud af ingenting? Jesus fucking Christ. Og bedre get going then. You can combine items in your inventory. Oh, hvor er de irriterende, at de opdager mig hele tiden. Kom nu. Very spooky, isn't it? Yes, it is. Yes. Okay, hvor gør vi det? Den her gang, der tjekker vi lige det hele ud. Vi venter lige indtil alle folk er gået. Vi går ud fra, at alle folk kigger. Okay, det kan være, at jeg skal smadre klaveret først, og så måske skrive det på notesblokken. Jeg kan ikke huske, hvordan fanden det var, vi gjorde det sidst. Gennem deres lige... Ja, så gør vi det. Fordi så bliver han nemlig derude i mellemtiden. Okay, ingen mommy i nærheden. Og vi er ikke opdaget. Skal vi lige fikse korset også? Okay, der er ikke nogen der... Stod fast. Okay, så tæt på. Vi har den, nu har vi den. Let's do this. Pyssefuld er bare. Yes! Hov, den vej. This way. Og så når vi opdager Mochi, så siger hun, vi skal bare spise sig. Så gør vi selvfølgelig det. Som en artig lille dreng. Fix the piano! Well, I bet good going then! Kunne mor så ikke også lige komme? Mm.
Jeg kan godt lide, at han sådan kan dreje hovedet sådan hele vejen rundt nærmest. Gør sådan der. Nej, det var det. Kom nu, Ivor. Høj. Kom så. Okay, Ivor, okay, jeg skal gætte ham her så meget, det har vi gjort. Nu skal du dø igen, Ivor! Du døde i sidste video, men du dør fucking igen i den her. God damn, Paddles. Oh, oh god, nu er hun der. There you are. Did you sleep well? Ja. Vi gør det her uden at blive opdaget. Oh fuck, hvor nice egentlig. Marie, ikke lige nu. Ikke lige nu. Marie, hun gik lige at se blod en gang sådan. I hate to tell you this, blod i computerspil, så. But it seems your handyman was drunk as a skunk. He was an accident waiting to happen. I was going to fire him after the other incidents. Cutting edge. Interessant. Og skal man bare spilde 11 minutter på noget, som vi allerede havde gennem her. I just didn't have the heart. It's hard enough to keep the staff here with recent events. Ja, det er svært. Nå, men lad os lige se. Ivor, maybe now I can use some of my new abilities. Gene, han er der færdig. Han er der toast, han ikke? Skal vi bare gå ud i køkkenet, eller hvad? Oh, så skal vi bare. Did you remember to brush your teeth? Don't make me remind you again. Ja, helt sikkert. Det gør vi lige, du. Det er sikkert nok, at jeg skal ned ad trappen. Oh my god, nu begynder jeg at blive der pisse igen. Okay, men lad os lige se. Jamen, jeg ved ikke. Vi prøver lige at gøre, som mappet siger, vi skal gøre. Jeg kan ikke vide, hvorfor der hjertet altid lige slår, når vi rammer det der punkt. Og den behæver os ud på trappen igen, eller hvad? Lad os lige prøve at rende ud i køkkenet en gang. Det eneste jeg skal, det er bare børste spidser. Men hvor fanden kan jeg gøre det? Jeg kunne ikke gøre det på det nederste badeværelse. Måske kan jeg gøre det på det øverste. Måske kan jeg gøre det herude nu, efter han død. Lad os lige prøve. Det bliver spændende. Mad spændende. Se om den unge mand kan få børstet spidser. Okay, vi skal op ovenpå igen. Ja, ikke? Altså, jamen, jeg tror, vi skal ovenpå igen. Det gør vi. Lad os lige, vi løber sgu lige op ovenpå og se, om vi kan finde en tandbørste, ikke? En bisebørster, som vi kalder det. Hvad var det? Strange sound. Orkesterværelse.
Kunne du ikke forestille dig at være et badeværelse her også? Bathroom. Første vi tænder den nærte dreng. Oj. Oj. Du er da en ægel en. How to brush the teeth? Giv mig det så her, hvor? Næ, der. There we go. Kan du lige lukke den der, når det er irriterende? Current behavior status, 85%. Nu er vi godt nok artige. Hvad så nu? Hey, hvad er det der? Hvad er der her oppe i? Er det guffer? Det er jo noget med, der var sådan en flaske whisky. Den tror jeg, inde på forældrenes soveværelse der. Den tror jeg faktisk godt, vi kunne ende med at få brug for på et tidspunkt. Hvad fanden er det for en trap? Nej, det ikke været. Nice. Se lille diller, lille diller. Living quarters. Så det er bare din G-streng der. Ja, ja. Så vi bare lidt senere, hvor vi kan. Det fede er jo, at når man ligesom er spawn of Satan, så behøver man ikke rigtig sådan at være bekymret for alverden. Man er sådan rimelig hardcore. Hvorfor er det, man kan samle de der sure sokker op, der ligger alle steder? Nu fik jeg ikke vente den om. Der er godt nok meget lort herinde. Jeg skal have brændt hele det rum her. Føj, det var da et hæsligt lokale. Og sluk døren derind til fitterføjder. Der er en stikkontakt her. Okay. Ja, det der sker lige nu, ikke? Det er, at Brian han er sådan lidt lost med hensyn til, hvad vi skal. Skal jeg gå udenfor, eller hvad? It's locked, isn't it? Ofte nede med et stort hus, men de må da have kassen, de her folk. Oh, hi. Quickly vend them down. He just comes here once a week and gets paid twice my salary. What's so special about cutting up pigs? I'm sure I could do that. Hvad så? Hello, darling. Hej. Jeg har tænkt mig at myrde dig. På en eller anden måde. Jeg ved bare ikke helt, hvordan nu. Hvad er du? Sounds like you're stressed. You know what relaxes me when I'm nervous? Jazz, Will. Jazz. You like jazz? Hey, huh? If it ain't the boy wonder. Have you found that tire iron for me yet? Let's go find the dig on, I'm really not a jazz man. Jeg ved ikke, bugger den eller hvad sker der? Find a tool for mechanic. I'm just not sure where it is right now. Have you seen it? I left it inside the car. No, man.
Hey, jeg har tape. I'm not sure. I'd imagine they do. Hey there, little dude. Fikset den i, eller hvad? Nå, det kan jeg ikke. Okay, vi skal få ned hans dækjern. It's Tararn. Der er masser af guf her. Men jeg vil gerne have fat i den økse der. Men betyder det så, at vi skal op ovenpå for at finde en fucking dækjern, eller hvad? Er det ikke lige voldsomt noget? Sick. Der er nøgler. Oh, hi, Lucius. If you have some spare time, you can search for my band's cassette. I would, but I have to wait until your father gets here. En vinkælder. Oh my god, jeg har tænkt mig at slå dem alle sammen ihjel. Jeg skal bare finde ud af, hvordan jeg gør det. Hvad er det? En rotte? Hej, ven. Du var min ven. Kan jeg ikke springe der i luften? På et eller andet tidspunkt skal jeg garanteret hernede efter et eller andet. Kan jeg vide hvad? Jeg skulle nok bare sætte i det hele huset. Hvad har vi her? Der var en der bad om et bånd. Er det bånd, vi har? Jeg kan sætte. Have you seen that cassette around yet? I was gonna change the tires today, but it seems I gotta go help Jed with some things. Er det så ham, der skal have det nu? Oh, you found it. Awesome. Thanks a lot, Lucius. I'm sure you'll like it too. Ja, det vil jeg nok. Kan du ikke sætte det på, homie? Og vende det. Shh, listen. After all we've been through, isn't it nice to just relax and listen to some great music? Jo, det er det. You know, time passes a lot faster with music. Nå, men vi skulle have fundet hans dækjern. Hvor fanden kan det være, han? Hey there, little dude. Hey there, little dude. Og vi har det ikke på os, vel? Sådan helt tilfældigvis kom til at samle det op eller noget. Nej, det har vi ikke. Jeg synes bare ikke, jeg kan se et dækjern. Hvad fanden? Er der et kors her også, eller hvad? Og vi skal sgu da snart til at stoppe den her episode. He just comes here once a week and gets paid twice my salary. What's so special about cutting up pigs? I'm sure I could do that. Are you there, God? It's me, Lucius. Hvem er det, du snakker om, homie? Hi, Lucius. Hey, hvad så? Jeg skal bare lige høre om noget. The fuck? Jeg må sgu tilbage til det normale område igen på en eller anden måde. Smadre eller noget. Jeg vil gerne smadre eller noget. Hvad så der? Hello, young master. Hello. Oh, bugger. Be a good boy and fetch me a bottle of 1933 wine. Det kan jeg, fordi jeg tror faktisk lige, jeg så, hvor det var henne. Lad os lige gøre det. Jeg tror, vi får en eller anden fordel af, at vi får ordnet de her chores. Det tror jeg fandme. Jeg tror, vi får et eller andet ud af det. Hvor fanden var det garage nu? Utility room. Her vi går. He just comes here once a week and gets paid twice my salary. What's so special about cutting up pigs?
What's so special about cutting up pigs? I'll tell you what's so special. It's funny. Jeg har engang været slagter. Jeg arbejdede på, eller ikke slagter vel, men jeg arbejdede på Danish Crown i Viborg. I 1933, sagde han. I 1940, 1950, 1910. I 1933. Hvordan fanden? 1930. Ja. Det må så være øverste hylde. Så løber vi op til bodyen der. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Nu kan jeg ikke huske, hvad for en vej jeg skulle for at komme ud til ham igen. Fuck it. Let's just do this. He just comes here once a week. Ja, du brokker dig stadigvæk. Sur kost. What's so special about cutting up pigs? I'm sure I could do. Fuck for noget. Jeg tror fandme, jeg er ved at kunne finde rundt i det her lort. Skal du bare se, buddy? Be a good boy and fetch me a bottle of 33, would you? There's a prison for you in your room. Helt sikkert. Okay, så til venstre for mig nu, der er der sådan en eller anden måde, vi kan komme ud i haven. Oh, really? Yes. Fuck, alting ser bare så dødt og indtørret ud. Der er en gave til os på værelset. GG. Gaven. Kan vi ikke fuck med bevismaterialerne eller sådan noget? Hvad er det? Find a tool for mechanic, men det skal vi have fundet. Nå, jamen lad os runde op og se. Vi skal have... Nej, hvor vi skal stoppe episoden nu, snart. Vi skal lige op på værelset og se, hvad det var for en gave, vi har fået. Men hvad fanden? Det var da en fanden. Er det ham, slagteren der? Ja, det er det. Oh dear! I want your blood. Blood. Hvad så, buddy? Hvad med du? Hello, Lucius. Hello, Lucius. Kan jeg komme til at tage din kniv eller sådan noget? Jed. He's working here with raw meat. I should try to find a way to mess with him. Det må blive næste episode, hvor vi prøver at se, om vi kan mess med ham. Fordi nu skal vi op og se, hvad det er for en gave, vi har. Få en eller anden gave inde på værelsen. Og det er meget spændende. Er det ikke her? Nej. Her? Nej. Åh, nej, det var lidt for nede for den her gang. Ah. Ja, den er klø. Hello, Lucius. Wait. Wait, what? Hvad laver du? Did you know Jed is in the house? You should say hi. Jeg har sagt hej til ham. Kunt. Kraftede med et stort hus, det her, man skider jeg på. Prøv at skæve. What is this? Er det et Ouija board? With the switch my heart can glow removes the darkness from head to toe. With the switch my heart can glow. Vil det sige, hvis vi slukker lyset, kan vi se et eller andet? Moves the darkness from head to toe. Ved sgu ikke. Nå. Men det er alt for den her gang. Grim from Denmark, signing off. Peace.